Det er helt i orden. Nej, jeg kom bagfra, men jeg kørte nok også lidt mere end de 15, men det kan være. Ja, præcis. Det er helt i orden. Ha' en god dag. Ja. Ja. Jeg så den godt, jeg kørte lige forbi. Altså... Hvad? Nej, bro, min kobling fedter, så man skulle tro, det var løgn. Ja. Fuck, man. Get your ass up. This guy. Du har gjort det samme mange gange. Nå, jeg tror, jeg vil forlade byen. Jeg skal nok lukke det. Jeg var bare ikke sikker på, om du var klar over det, nemlig. Ja, men det kender jeg godt. Ha' en god dag. Du har ikke noget baglys på. Perfekt. Ja? Har vi ikke YouTube-kanalen? Jo. Er det ikke ham der slår dig? Jo. På hjelmen? Filmer du? Ja. Sindssygt. Okay. Nå? Går vi på YouTube? Hvis I vil have det. Yes. Ja.
Simpelthen. Og god kørsel. God aften. I lige måde. Pas på jer selv, ikke? Nøj. Der er ingen af jer, der har lys på forresten. Perfekt. Du er en meget flink, dreng. Men de der elløbhjul der, de er kraftedeme ikke for smarte. Hvad? Hvad? Var villig til det video. Ja, selvfølgelig. Var villig til det video. Selvfølgelig. Oj! Ej, det er sgu da fint. Kold. Kamera! Oj. Det er GoPro. I lige måde. Altså, hvad sker der, hvis man kører derned? Hvor ender man så der, hvor du kørte? Så ender man nede i krydset, men den er ensrettet den vej, så den skal I nok ikke køre, det går bare galt. Skete der med... God aften, ikke? I lige måde. Oj. Kør forsigtigt, ikke? I lige måde. Vi må sikkert i vand en eller anden dag. Yes, sir. Vi må sikkert i vand en eller anden dag. Det gør vi nok. Pas på jer selv, gutter. Præcis. Jeg plejer altid at sige, when you have some power to go, you need some power to go wow. Det har den her ikke. Wow, altså sådan Wow, wow. Nej, jeg mener sådan wow, wow, wow. Hvad? Han har børn bag ham der. Ellers blev han virkelig sur med mig der. Det er ikke han gør. Han tager der ned, han kigger. Han er sgu nok bare på vej på dolken. Kom, lad os køre. Hvad? Skal vi switch? Det er kilder i røven. Kæft, hvor er den hurtig! Oh my god, fodbilerne er fucking non-existing. Flere? Okay.
Fuck, den kilder i røven. Fuck, det lyder fucking godt, det der, mand. Jeg når ikke at høre den, man kan bare høre. Lad os lige køre på havnen på den. Yes.